Hej Pia, må jeg spørge om noget? Vi laver en YouTube-video. Er det okay med jer? Til hvad? Altså om Er det en Aarhus. lille mikrofon, du har Ja. der? Bap! Lille mikrofon. Bap! Hvad skal vi sige? Altså, Hvad så? Velkommen til YouTube-kanalen. sådan der, mand. Tak for det. Hvor mange subscribers har du? Altså, det er ikke min... det er hans. Jeg skal spørge ham. Hvorfor er det så ikke du interviewer? Hvorfor interviewer du Må så du så ikke? ikke få en af dine øl? Alting var nogle interview. Alt muligt. Jeg hedder Anna, og det er min bedste Hvad er det, I laver? Ja, altså, vi kommer fra Tyrkiet. Vi skal bare spørge til mennesker. Hvad det synes om? Hvad Hvad? synes I om tyrkiske mennesker? Altså, også Tyrkiet. Det er jo godt, det er jo Vi hyggeligt. synes godt om jer. I like. Ja, Me like it. tak for det. Likey! God mad, by the way. Også. Ja, ja. I har styr på det hele. Sorry, Det er god mad. men det har I. Tak for det. Ja, Kan det I var godt så sige lidt. subscribe to SR? Subscribe to Elsa.